Velkommen til. Jeg hedder Jens Thomsen. Jeg er fra Semler Mobility, og i den her video vil jeg gennemgå Volkswagen California Ocean 2025 model. Volkswagen California fås i 3 drivlinjer, henholdsvis en benzin plug-in. Den har 245 heste kombineret og en elektrisk rækkevidde på 86 km, og derudover en TDI diesel med 150 heste samt en benziner med 204 hestekræfter. Alle modeller fås udelukkende med automatgear. Volkswagen California fås i 2 udstyrsversioner, henholdsvis en Ocean og en Coast. I dag sidder vores Ocean, som blandt meget andet standardudstyr, har regnsensor, sædevarme, 3-zonet klimaanlæg, skydedøre samt bagklap med softclose-funktioner, indvendig kabinebelysning og meget mere. Bilens infotainmentskærm med 10 tommer kan man i venstre hjørne her tilgå telefoni, og i højre Apple CarPlay, Android Auto, der alle er trådløst. Original navigation vil kunne tilkøbes, og bilens indstillinger kan man tilgå via det ikon, jeg viser her. Plug-in kommer standard med parkeringsklima, og vi har et ikon til venstre for her, hvor man kan følge bilens opladningsstatus. Til højre for kan man tilgå bilens førerassistentsystemer med personlige programmeringer. Bilens 3-zonede klimaanlæg starter man midt i her, tænder op til venstre, og via slide-funktionen skruer man op og ned for temperaturen. Til højre for bilens infotainmentskærm har vi knapper til at betjene bilens hæve-sænke-tag henholdsvis op- og nedadgående retning, og midt i har vi mulighed for under kørsel at oplade bilens campingbatterier. Under bilens infotainmentsystem er der 4 genvejstaster til udvalgte funktionaliteter, førerassistenter, klimaanlæg, køreprofilindstillinger samt parkeringsmølle. Under genvejstasterne er der fralægningsmulighed til mobiltelefon, 12-volts udtag, 2 USB-C-indgange for opladning af telefon, elektronisk håndbremse med autohold samt 2 stykker kopholdere. I venstre side af multifunktionsladerettet kan man tilgå bilens fartpilotsystemer under Mode. Her har vi adgang til Travel Assist, ACC og hastighedsbegrænser. Man starter i midten med at vælge en afstand til den forankørende. Efterfølgende indtaster man en hastighed, f.eks. 100 km/t, og trykker på Restore, så er farten programmeret ind. I bunden kan man ændre lydstyr på radioen. Til venstre har man mulighed for at modtage opkald, indgående samt afslutte opkald. Under View kan man ændre indstillingen på infotainmentsystemet fra analog til digital visning, og i bunden har man mulighed for at skifte kanaler på radioen. Og varmt lederret kan tilkøbes. Styrenheden for bilens campingrelevante funktioner er placeret her. I bilens styringssystem har man her et skærmbillede for oversigt for påfyldning af vand, gråvand samt bilens ladestatus for campingbatterierne til brug for blandt andet køleskab, elektrisk hæve-sænke-tag, kabinebelysning samt opvarmning af kabinen ved overnatning. Her i undermenuen har man mulighed for at starte opvarmning til kabinen samt bilens køleskab. Bilens køleskab er placeret under bilens køkkenelement. I venstre side af køkkenelementet har man adgang til udkøkken, og jeg viser, hvordan man skal bordpladen op nu. Bordpladen er flytbar og kan bruges som forlængelse af bilens køkkenbord eller internt i kabinen som spisebord. Bag bordpladen er der adgang til 230 volts udtag. Begge bilens forsæder har drejefunktionalitet, man frigør sædet ved at trække i den snor her. Bilens 2 campingstole inklusive bord følger med som standard. Er man flere med på rejsen, kan man bruge det bord, jeg viser her, inde i kabinen. Campingbordet er nu placeret i kabinen, hvis man f.eks. er 4 ude at rejse, så man kan sidde og spise sammen. Campingbordet kan også fastmonteres under kørsel i den slice, der er herovre i køkkendelen. I bilens køkkenelement har vi til venstre et stykke gasplus, og til højre en koldvandshane med 29 liter vand. Til venstre for her kan man henholdsvis tænde og slukke for gastilførslen, og til højre er der en bestikskuffe. Bilen har 4 sovepladser. Der er 2 ovenfor i tagteltet og 2 nedenfor. Jeg vil nu vise, hvordan vi forbereder sengen i stueplanen. Trækker stolene frem. Lægger ryglænet ned. Skubber stolen tilbage.
Og ligeledes den anden over. Sådan. For at få sengen færdig, mangler vi nu blot at få lagt madrassen på plads. Volkswagen California fås med elektrisk hæve-sænke-tag som ekstraudstyr. Jeg vil nu vise, hvordan man kører tagfladen ned. I første omgang tager jeg indefra den indvendige loftbeklædning lodret ned. Sådan. Så går jeg til betjeningspanelet for at få kørt tagfladen ned. Det er vigtigt ved nedsænkning af hæve-sænke-taget, at man tilsikrer, at teltdugen går fri af sakseliftene i højre og venstre side. Jeg er nu nået dertil, hvor jeg lige skal folde teltdugen inden den sidste nedklapning, de sidste 10 cm, jeg gør nu. Således at jeg får plads til markiseinddækningen her. Så er jalousiet på plads. For opladning af bilens 2 campingbatterier tilgår man ladestikket ved bilens venstre baglygte. Jeg viser nu, hvordan jeg sætter ladekablet fast. Ved bilens bagklap i venstre side har man mulighed for at tilkoble bruserudtag, vandpåfyldningstus til 29 liter ferskvandstank, og her bag klappen er gasflasken placeret. Fralægningsmulighed over i bilens venstre side, hvor bruserudtaget ligger. Her i bundpladen under hovedgæret kan man placere bilens udvendige campingbord, og de 2 campingstole er til at placere op i bilens bagklap. Som ekstraudstyr kan man tilkøbe elektrisk svingbart anhængertræk, og som plug-in kan bilen trække 1600 kg. Bilen kan fås med sidemarkis mod tilkøb, henholdsvis højre eller venstre side. Jeg vil nu vise, hvordan man klapper sidemarkisen ind. I første omgang skal jeg have markisestang ud. Det gør jeg ved at låse op her og trække den ud. Dernæst bøjer jeg stængerne en smule ind mod bilen. Således. Og så drejer jeg efterfølgende sidemarkisen ind. Det er vigtigt, at man ikke får ridset bilen, mens man gør det. Dernæst skal markisstængerne, som er til skovirkning, skubbes ind. Og markisen drejes til. Det var vores gennemgang af California 2025. Har I spørgsmål eller lignende, er I velkommen til at skrive nedenfor. Tusind tak, fordi I så med.